God eftermiddag alle sammen. Vi vil meget gerne byde jer velkommen til denne vores 8. nytårskoncert. Det er utroligt glædeligt at se så mange tilhører, som der er i dag. Tak til Hotel Nyborg Strand for husly, og tak til annoncørerne for opbakning omkring vores flotte program. Vi har lagt op til, at vi skal få en rigtig hyggelig og munter eftermiddag sammen med ørefaldende musik, sang, selvfølgelig også nogle fællessang og flot og festlig dans. Jeg vil sige, at det er utroligt, der kommer publikum helt fra hele Fyn. Vi ved, at der kommer folk fra Middelfart, der er folk fra Assens og helt nordpå, Kerteminde osv. Og sågar op fra Nordjylland, Løgstør, er der også en flok tyroler, der er kommet. Så velkommen til jer alle sammen. Første nummer, vi spillede, var selvfølgelig nytårskoncertklassikeren Radetzky Marsch af Johann Strauss. Næste nummer er Sydens Roser, også af en Johann Strauss, og med den der vil jeg meget gerne have lov til at præsentere min meddirigent i dag. Det er Jesper Rosenkilde for Odense Symfoniorkester. Jesper er kendt af de fleste, som har været med til vores tidlige koncerter. Efterhånden er Jesper gået hen og blevet sådan en rigtig tyroler, og har hjulpet os med vores musikkassetter og CD-indspilninger både i 90 og 94. Han startede sin musikalske løbebane i Københavns Harmoniorkester og blev uddannet på Det Kongelige Danske Musikkonservatorium og senere på Det Fynske Musikkonservatorium. Via Det Kongelige Kapel og andre orkester kom Jesper til Odense Symfoniorkester i 1987 som basbassonist. Jesper har i flere år været dirigent på Nyborg Voldspil, og der kender I ham garanteret også fra. Må vi have lov til at præsentere Jesper Rosenkilde. Og med Jesper som dirigent skal vi have Johann Strauss' Sydens Roser, og med dette nummer får I også lov til at se vores fire flotte dansepar, som kommer ind og danser en wienervals til nummer 8. Værsgo Jesper. Thank you.
Vi har mange solister på programmet i dag. Vores første solist er en instrumental solist, en trompetist, og det er John Frederiksen fra Sønderjylland Symfoniorkester. John han startede sin musikalske løbebane i Peter Mosgarden i Svendborg, senere på Fynske Musikkonservatorium i 1984. I 1988 kom John til det nu hedengangne musikkor Fyn, og efter en tur i Sverige og til Det Kongelige Kapel blev John ansat i 1996 i Sønderjyllands Symfoniorkester. John har været utallige dirigenter for utallige orkestre her på Fyn, for slet ikke at glemme vores eget Nyborg Jernbaneorkester. Som det første nummer skal John spille en latinamerikansk præget stykke, der hedder Frenzy. Tag godt imod John. Thank you.
var da godt klar over, at der var sket nogle ting med John, efter han var kommet til Sønderborg, men jeg var ikke klar over, at han var kommet så langt sydpå. Men tak til John, og en stor tak for mig skal der også lyde, fordi at jeg endnu en gang må få lov til at være med her sammen med dette herlige orkester. Og tak fordi der er kommet så mange mennesker. Det er skønt at se, at vi år efter år kan samle så mange mennesker. Se, i disse tider er det jo meget moderne med nyreligiøse bevægelser, moonbevægelsen og hvad de ellers hedder. Men hvad jeg i hvert fald ikke var klar over, det var, at Tyrolorkestret her, de har faktisk også en guru. Og det er, som man kunne forvente, ikke Mogens. Eller rettere sagt, som man ikke kunne forvente, ikke Mogens. Jeg havde selvfølgelig forventet, at det var Mogens. Nej, det er selvfølgelig tjekken Ernst Mosch, som i mange år, faktisk 42 år, har rejst rundt med sit verdensberømte Egerländer Orkester. Og orkestret vil gerne spille et potpourri over nogle af hans allerstørste hits, som en slags hyldest til deres gode gennem rigtig mange år. Og man kan så sige, deres gode nummer to, det må jo så være Mogens Stierstrøm. Kan vi ikke godt blive enige om det? Mogens, han startede faktisk som trommeslager. Og det kan jo være derfor, at han er så god til at dirigere, fordi det kræver lidt rytmik at være en god dirigent. Så der startede Mogens på trommer i Danehofgarden helt tilbage i 1958. Det er der ingen, der kan se. Det er faktisk før jeg blev født. Ja, men der startede han det gamle Tyrolorkester i 1964 og blev senere medlem af Nyborg Jernbaneorkester i 1965, hvorfra han i 1970 samlede det herlige orkester, vi ser her. Og det er medlemmer fra Jernbaneorkestret og fra det gamle fængselsorkester, H. Og så er der vist kommet nogle tilløbere udefra os. Mine damer og herrer, Mogens Stierstrøm, Ernst Mosch på træs. Thank you.
Thank you.
Med dette smukke stykke skotske folkemusik Amazing Grace fik vi præsenteret dagens anden solist, som er Mette Lund Frank. Mette fik sit gennembrud ved Nyborg Voldspil i 1990 som Ellie i Sjovvogt. I 1991 var hun Eliza i My Fair Lady. Senere blev det til revy og varieté, og i årene 1993-94 var hun ansat ved Odense Teater. I 1994 blev Mette optaget på det fynske musikkonservatorie, og i 1998 kom hun tilbage til voldspillene som Josefa i Sommer i Tirol. Nu skal vi høre Mette i noget helt andet, og det er for Rogers musical The Sound of Music, og Mette vil gerne synge først Edelweiss og dernæst Do Re Mi. Mette Lund Frank. Edelweiss, Edelweiss, how one's
fik jeg også klædt om fra den orange skjorte. Det betyder, at jeg gerne må stå her og speake lidt også. Det vil jeg meget gerne. Og som I selvfølgelig kan se ud i programmet, så har jeg haft en del at gøre i Nyborg, i og med, at jeg har været dirigent for Nyborg Jernbaneorkester. Og det er vel efterhånden ikke nogen hemmelighed, at Nyborg Jernbaneorkester, Nyborg Tirolorkester, ja, der er en del gengangere. Det gør nu ikke noget af det ringere, tværtimod. Og det betød, at hver eneste gang, vi var ude at rejse med Nyborg Jernbaneorkester, så havde vi den mulighed, at når vi var færdige med at spille koncerter i løbet af dagen, så var der altid et hav af folk fra Tirolorkester, som underholdt om aftenen. Så det har altid været en fornøjelse at rejse med de her folk fra Nyborg. Og en af de rejser, jeg husker specielt, det var her for et par år siden, hvor vi var nede og besøgte vores venskabsorkester, Salzburg Eisenbahn Musikverein, som havde 75 års jubilæum. Det var 3-4 dage i Salzburg, som syede af musik fra morgen til aften, og et enkelt døgns vedkommende også om natten. Det snakker politiet om dernede nu. Men der var det så den ene aften, da vi havde en venskabsaften sammen med vores orkester, der underholdt der et meget velspillende tyrolorkester, som hedder Markus Blas Orkester. Og de spillede specielt et nummer, som vi blev mærke i, Mutis Lendler. Det viste sig så, at det var meget, meget svært at få fat i noget materiale til lige præcis det nummer, men vi var enige om, at det skulle spilles til koncerten her i dag. Men med endnu en uovertruffen og ihærdig indsats fra orkestrets daglige leder, Mogens Sierstrøm, så er det altså lykkedes at skaffe noderne til veje, så I kunne høre nummeret her i dag. For ligesom at sætte prikken over i, har vi bedt Birte om at lave lidt koreografi til den her. Og det kan så lede mig hen til, at jeg vil have lov til at præsentere ikke bare Mutis Lendler, men også danserne, som er Kenneth Justesen, Trine Petersen, Jesper Clausen, Anne Juel Rasmussen, Lasse Dam Petersen, Stine Milling, Camilla Nellemann og Anders Andresen. Værsgo i et skønt forening med Nyborg Tirol Orkester, Mutis Lendler. Thank you.
Ja, desværre var jeg lidt for hurtig, da vi lavede Sydens Roser til at gå i gang med at spike, inden at danseparerne var kommet ud. Men skal vi ikke lige give dem hånd denne gang? Så skal jeg også lige... Og det var en ægte østrigsk dans. Birte har lavet koreografien. Se, i det her orkester her er vi meget venlige over for mange mennesker, men vi er også meget dyrvenlige. Så vi synes lige, vi skulle have et nummer med om dyr, og vi har så valgt et nummer, der hedder Duet for to katte. Og hvorfor ikke det? Så vi har fået taget et par siameserkatte med, og så vil vi gerne have dem til at underholde sammen med os i det næste nummer. Traditionen tro har vi jo altid et klassisk nummer i vores første afdeling, og det bliver så det her. Det er skrevet af Rossini, og det hedder simpelthen Rossinis duet for to katte. Og de to siamesere, håber ikke de kommer over at slås, det er vores dirigent Jesper og Dion. Skal vi lige give dem en hånd, så tror jeg de kommer her. Thank you.
Det er meget nemt, når man bare skal sidde der og ikke lave noget. Man kan grine og slappe af, og man sveder ikke og alt det der. Men det er slut nu, mine damer og herrer. I skal simpelthen slå op på side 11 i programmet. Der står der teksten til, hvad vi kan kalde for en ægte tyroler ørehænger. Og det nummer her, det betyder meget specielt for mig. Fordi som jeg nævnte før, så har jeg som sagt tidligere været dirigent i Nyborg Jernbaneorkester. Det havde et lille rod siddende på anden række. Han spillede trompet. Det gør han med sanden også i Nyborg Tyrolerorkester. Det skal han ikke gøre nu. Jeg glæder mig usigeligt til at høre denne ørehænger Kupstandardi med jer, og ikke mindst med Tony, som forsanger. Må vi lige se Tony her? Hjælp ham godt på vej. Jeg lytter til hovedorkester Tony og Kupstandardi. Jeg har lige en rettelse. Vi har fundet ud af, der hvor der står, nede i midten, hvor der står, der er hul i min radio. I den nederste linje, der skal der synes, der nede i Tyrol. Kan vi finde ud af det? Godt! Og så vugger vi lidt fra side til side om lidt, hvis jeg bliver godt. Ja tak. Det var jo flot, Tony. Tony var bange for, at I ikke kunne høre ham. Kunne I ikke det? Ja, det var ellers slemt. Jeg var lige ved at komme op og slås med John om kattebakken derude. Men, de af jer, som har været til koncerten med Tyrolerorkestret før, har måske undret jer lidt over, at vi startede på en anden måde i år med den her flotte indmarch.
Det plejer at starte på en noget anden måde. Men det skal I ikke forskånes for, for her kommer den. Det er nemlig intet mindre end Tirolorkestrets kendingsmelodi, Tiroler Holzhackerbäum. Og det frit oversat betyder et eller andet med Tiroler træhugger vise. Så, ja. Og to af vores musikere, og det er ingen ringer end Leif og Niels, de vil agere skovhugger, og jeg ved, de er gode til det, fordi jeg har også været haft fornøjelsen af at tage med en jernbaneorkester på tur. Og der lykkedes det dem faktisk at rytte med helt fjeldside, mens vi andre sad og drak glyvejen, eller hvad det nu var, vi drak. Nej, men det er Leif og Niels, og som dansere, som hjælper lidt til med koreografien, der er det Kenneth, Jesper, Lasse og Camilla. Så kan I selv regne ud, hvem der er hvem. Værsgo, Tiroler Holzhackerbäum. Sammen. Og der er 20 minutters pause, og der er nogen, der har lyst til at købe enten bånd eller CD'er, kan det købes ude i forhallen sammen med andre ting.
Tusind tak for det. Og det var selvfølgelig Skoda Latsky, Beer Barrel Polka eller Hvor er min kone? Kært barn, mange navne. Og den har orkestret været en tur i Tjekkiet at hente. Selvfølgelig har vi den også herhjemme, men det her arrangement, som de spillede af den, er et meget skægt og meget svært arrangement. Og det er faktisk skrevet for 60 mands orkester. Orkestret her er kun 30, så det vil sige, at hver eneste musiker har arbejdet dobbelt så meget, som man egentlig behøver at gøre. Ikke mindst trompetgruppen, skal vi ikke lige give dem en hånd. Fra Tjekkiet bevæger vi os nu en tur til Østrig. Og der skal vi have et stykke meget smukt landsby-idyl-musik. Og det er intet mindre end et billede af nogle landsbysvaler fra Østrig. Og vi hører lidt kop, eller vi hører lidt fuglekvider. Og det er et meget sjældent musikstykke, i hvert fald her i Danmark. Jeg har aldrig hørt det før, til trods for, at jeg efterhånden har spillet en del Strauss-ting. Det er netop Josef Strauss, der har skrevet det. Men nu vil Mogens Sigerstrøm svinge stokken til landsbysvaler fra Østrig. Thank you.
gået galt her. Skellerup, det er den anden vej. Ja, det var jo selvfølgelig ingen ringer end John Frederiksen, forklædt som gårdejer, landmand eller daglejer. Det kan man jo tolke, som man vil. Men nu til noget helt andet. I lang tid fik orkestret forespørgsel. Det er meget publikumvenligt orkester, det her. De modtager jo sådan, spørgeskemaer fra publikum, så hvis I har nogle specielle ønsker, som orkestret skal spille, som I gerne vil høre næste år, eller ved en af de øvrige 30-40 koncerter, som orkestret her giver om året, så skal I bare udfylde spørgeskemaet og aflevere det efter koncerten, så bliver det opfyldt. Vi sætter dog grænsen ved store seriøse ting som Mahlers anden og lignende. Nå, et ønske fra publikum er Sillertal Hochzeitsmarsch. Og hvis der er nogen, der har satellitfjernsyn, så vil vi jo nok kunne kende den meget fra
tysk fjernsyn. Og den har orkestret fået, og vi bestilte klavernoderne hjem fra Tyskland, og Mogens har så siddet og arrangeret den, så der blev ikke lavet mange reklamer på Andersen og Blæsbjerg den måned. Men den har Mogens arrangeret ud fra klavernoderne, og der er ovenikøbet en koreografi til, og det er vores kære dansere, Kenneth, Trine, Jesper, Anne, Lasse, Stine, Camilla, der igen er forklædt som pige, og Anne. Og de vil meget gerne have lov til at danse til Sillertal Hochzeits March. Vi kom fra. Nej, det var det nemlig ikke. Nu skal vi høre musicaltoner. Vi skal høre musik af den østrigsfødte amerikaner, Frederik Løve. Jeg har også en oversat på det. I slutningen af 50'erne satte Løve sig sammen med Alan Lerner, og de satte sig for at omskrive Bernard Shaws Pygmalion. Det er ret svært at sige, Pygmalion. Heldigvis så fandt de på en nemmere titel til det stykke, så det blev til stykket My Fair Lady. Og
Ja, det er næsten overflødigt at fortælle folk hernede i Nyborg, hvad My Fair Lady handler om, men det er jo det her med blomsterpigen Eliza, som møder professor Higgins, og professor Higgins sætter et vedmål i gang. Han tror på, at han kan gøre Eliza til en meget fin dame, så hun kan begå sig i de rigtige kredse. Det er sådan set det, at hele My Fair Lady handler om. Og i dag har Mette Lund Frank indvilliget at være blomsterpigen Eliza, og fra My Fair Lady skal Mette Lund Frank synge Wouldn't Be Lovely og I Could Have Danced All Night. Mette Lund Frank. Oh,
Ja, det var meget flot. Nu skal I selv til at røre stemmerne lidt. Ved alle foregående nytårskoncerter har vi altid haft en fællessang, og i år der har vi så valgt, det er altid dansk, og vi har så valgt to lidt nostalgiske entertainere, og det er afdøde Gustav Winkler og nu levende Otto Brandenburg. Vi har sammensat sådan en lille buket melodier fra nogle af de kendteste fra deres repertoire, og så håber jeg i hvert fald, at I vil synge med alle sammen. Men for at det ikke går helt galt, så skal vi have Tony til at synge for. Så Tony, er du på vej her? Ja, det er du. Okay. Så skal vi have, jeg kan ikke huske, hvad side det er i programmet, men I finder nok de fællessange, der hedder Med Kærlig Hilsen fra Gustav Winkler og Otto Brandenburg. Og det er Jesper, der dirigerer orkestret. God fornøjelse. Thank you.
Op så mange gange. Så nu synes jeg, I skal prøve at klappe lidt af hinanden, så hvis alle dem over ved vinduet rejser sig op, så kan I klappe af dem. Kom så! Op og stå! Var det ikke flot sunget? I skal ikke klappe endnu. I venter. I skal modtage. Og så bytter vi! Og så kan I få lov at klappe. Er det ikke bare en dejlig fornemmelse? Jeg synes, I blev helt forpustet af det. Der kan I se, hvordan vi har det. Nå, vi skal videre, og vi nærmer os jo med drastiske skridt afslutningen på den her koncert. En af de faste numre, der hører med her, det er jo selvfølgelig også en, kan man kalde en slags kendingsmelodi for Tonehusorkestret, nemlig Egerland Heimatland. Og det har faktisk været orkestrets sluts kendingsmelodi gennem 28 år, så jeg tror nok, jeg kan garantere for, at de kan den. Jeg vil ikke ramse alle navnene på danserne op igen, men jeg kan se, at Camilla har fået herretøj på. Meget flot det der. Værsgo, Poul Siersholm, danserne fra Pirtes Danseinstitut, hvis jeg vil sige. Egerland Heimat. Thank you.
Ligesom i år, så havde vi også sidste år et skema, I kunne udfylde, hvis I havde lyst. Og det var der jo rigtig mange, der gjorde. Et af de store ønsker fra sidste år var, at man gerne ville høre den allersidste dans fra Kai Normann Andersens Møde med Cassiopeia. Og ikke nok med det, men der var også mange publikummer, der havde sat navn på solisten, og det var Mette Frank. Og det er jo dejligt, at vi så kan efterkomme ønsket 100%. Så nu skal I lukke øjnene, sådan til dels. I skal også se, hvad der sker på scenen, men flyde lidt hen og tage en rigtig afslapper, fordi er der noget, der er smukt, så er det det nummer, der hedder Den aller sidste dans fra Mød mig på Cassiopeia. Og det er både med Mette Lund Frank, John Frederiksen, danserne og orkestret. Vær så god. Thank you.
Birte, John. Undskyld, Birte, Mette, John, Jesper og Tony på scenen. Mette og John, jeg vil gerne sige tusind tak for en utrolig flot optræden. Til Birte, tak til dig for dit store arbejde og for dine dansere. Det vil lige give dig. Og til Tony, fordi han har været den store ankermand bag den her nytårskoncert. Tak til jer alle sammen, og til danserne, hver en rød rose. Og så synes jeg, hvis I har lyst, så mødes vi igen i år 2000, og der har vi ovenikøbet 30 års jubilæum, så der skal nok ske et eller andet. Men nu synes jeg, at vi lige skulle byde op til en lille dans. Og det gør vi herfra, men inden for inden skal vi lige give dem et ordentligt bifald, alle vores medvirkende. Selvfølgelig hele mit orkester bagved. Tak til dem også. Tak for i eftermiddag og på gensyn næste år. Tak fordi I vil komme her. I skal måske have et ekstra nummer.
Tak for i dag, og kom rigtig godt hjem. Tak for nu.